Henrik Sass, hvad er den største udfordring, Danmark står over for lige nu? Det er, at vi kommer til at mangle faglært arbejdskraft til vores virksomhed. Og hvad er den største udfordring, dit parti Socialdemokratiet står over for lige nu? Det er, at regeringen ikke gider lytte til os. Regeringen vil jo fremrykke, at vi hæver pensionsalderen. Kan man sige, at du taler for robotterne, så de kan øge produktiviteten, så danskerne kan det grå guld kan få bedre tid i kolonihaverne og på golfbanerne? Det er jo en smartere måde, at vi kan blive rige på. Det er der ved at arbejde smartere og bedre, frem for at vi bare skal blive længere på arbejdsmarkedet. Men det handler også dybest set om en anden ting. Det er hvorfor vi går på arbejde, hvorfor vi skal være rigere, hvorfor vi skal have et rigt samfund. Det er jo også fordi, at selvfølgelig skal vi have det godt, mens vi går på arbejde og er en arbejdsdygtig alder. Men der er også en mening med, at man har retten til på et tidspunkt at kunne få lov til at gå på pension og få lov til at nyde sit liv, den sidste del af livet. Og det er faktisk et privilegie, som ikke er så gammelt endda. Det er jo først i slutningen af 70'erne og starten af 80'erne, at vi for alvor giver folk mulighed for at få sådan 10-20 gode år, efter man er gået fra arbejdsmarkedet. Og der er mennesker, der siger, jamen når vi nu har ydet vores, når vi nu har taget vores del af slæbet, og for mange vedkommende også har haft et hårdt fysisk arbejde, så skal man også have retten til på et tidspunkt, nu stopper jeg. Nu vil jeg have lov til at nyde mit liv og resten af mit liv sammen med min familie, uden at jeg arbejder mig helt derud, hvor jeg står til sidst og ikke kan mere, og som i gamle dage bare skvært om, og så man ikke rigtig har nogen pensionisttilværelse efterfølgende. Og det synes jeg er en rettighed. Det synes jeg det er et selvstændigt politisk mål at nå derhen. Og det er det, vi er blevet enige med heldigvis Dansk Folkeparti og også med selvfølgelig med 3F om, at det er sådan, det skal være. Hvis du skulle give en god grund til, at danskerne skulle foretrække Mette Frederiksen som statsminister frem for Lars Løkke Rasmussen, hvad er det så? Der er simpelthen så mange, det er jo svært at vælge mellem dem alle sammen. Men jeg tror faktisk, at Mette Frederiksen vil være en rigtig succesfuld statsminister for den danske velfærd. Og det tror jeg, det er noget, som danskerne sukker efter i øjeblikket, der kommer ind og passer rigtig godt på den. Så for Mette for velfærd, det vil jeg sige.